Nu vil jeg ikke det her underlige program, Crazy Clicks, hvor du kan se, hvor hurtigt du kan klikke i sekunder. Og I kan prøve at kæmpe mod, men jeg skal nok lægge et link i description med hvordan du gør. Men lad os komme i gang. Ready, set, go. Skal vi se, hvor hurtigt det går for mig? Pause. 2000. Slå den, folkens. Ja, det tror jeg i hvert fald ikke, I kan stå. Men skal vi se. Det er godt. Kører igen her. En lille platterkrone her. 200. Og det er start det der, hva'? Nu tager vi lige op. Nu tager vi den lige op. Ready, set, go. Nå, hvis I kan slå den her, ikke? Så vil jeg sige det i en af mine nye videoer. Og linke et link til jeres. Ja. 209,3. Læg jeres link til jeres kanal, hvis I har sådan en. Men det var bare det, jeg ville vise. Prøv.